rigtig dejligt, at vores yndlingslærer kommet, og det ikke er lockoutet. Glæden var stor, da eleverne på Vejlebroskolen kunne byde deres lærer velkommen tilbage på skolen efter 4 ugers lockout. De er rigtig søde, og jeg kan bare godt lide dem. Og jeg vil også gerne have nogle andre lærer, for det var lidt irriterende kun at have én. 600 rundstykker blev gjort klar til en blød opstart med plads til hygge på den første dag efter konflikten. Der er en masse gensyn, der skal ske ude i klasserne, og så har byrådet budt på morgenbrød til alle ansatte og børn. Så der er morgenbrød om ikke så længe. Og så lidt op ad formiddagen, så byder skolen på en is til børnene. For det har været en stille skole den sidste måned, og skolen skal emme af liv. Så vi er rigtig glade for, at alle er kommet tilbage, så det skal selvfølgelig fejres. Og der var meget, der skulle samles op på efter 4 ugers adskillelse. Jeg har været på min fars arbejde, som er meget kedelig. Så har jeg været på min mors arbejde, som der er lidt hyggelig. Ja, den hun arbejder på et bibliotek. Og så har jeg også læst nogle bøger. Og så har jeg bare været i lufthavnen, fordi min far skulle rejse. No. Og så han kommer hjem i dag. Okay. Så har jeg set rigtig mange fra klassen. Det var da godt, så I har mødtes. Ja, jeg har set Jamen, jeg synes, det er rigtig dejligt at være tilbage på skolen. Jeg synes, det er rigtig dejligt at se børnene igen. Så er der bare en vippe midt i det hele, sådan blå. Da vi kom ned, så kom børnene og var rigtig glade og sagde, at de havde savnet os. Og så var der flere børn, der havde blomster med til os i dag, og kort og breve havde de skrevet. Så det var jo rigtig dejligt. Og jeg synes, altså, det er lige lovligt strengt, at I ikke har afleveret jeres opgaver. Det er en hel måned siden, I skulle aflevere dem. Hey, har I glemt det? Men vi kunne jo ikke. Nå, nej, det kunne I heller ikke. Men hvis lærerne skal være helt ærlige, så er glæden blandet med skuffelse. Det har været et rigtig skidt forløb, og jeg er faktisk rigtig vred over det. Men det påvirker ikke. Altså, det kommer ikke til at påvirke min undervisning. Jeg skal nok gøre det, jeg skal. Men jeg er rigtig skuffet og vred over den måde, det foregår på. Og borgmester Ole Bjørnstrup er også over, at konflikten skulle løses med et regeringsindgreb. Jeg hører til dem, der undrer mig over, at man ikke kunne lave en aftale, ikke? Men det kunne man så ikke. Og derfor havde vi den her månedskonflikt. Regeringen måtte så gribe ind. Det kunne man næsten forudse, at der ikke var andre muligheder. Og det synes jeg er lidt sørgeligt, at der er revet en måned ud af elevernes undervisning, kan man godt sige. Alligevel håber borgmesteren på, at der kan lade sig gøre for et godt samarbejde op at stå mellem de involverede parter. Jamen, jeg håber på, at nu gælder det om at samarbejde og snakke sammen. Altså, skolelederen har jo fået den kompetence og skal lave nye skoleplaner, undervisningsplaner sammen med sine lærere. Altså, det gælder fra 2014, skoleåret 14-15, men det gør man jo kun ved et samarbejde. Og sammen med tillidsrepræsentanter, sammen med lærere. Nu skal det foregå lokalt på skolen. Det er jeg da tilfreds med. Og vi har jo sagt i Ishøj Kommune, at de små 10 millioner, vi har sparet under den her konflikt, det bliver jo penge, der bliver brugt i skolevæsenet. Vi bruger dem jo ikke til at lave nye veje eller noget andet. Vi bruger dem i skolevæsenet. Det kan man godt regne med.